Spiritus Sanctus, Anno Mundi. Spiritus Sanctus, Anno Mundi. Can you see me? Are you near me? Can you hear me crying out for life? Can you tell me where's the glory? Ride the days and sail the nights. When it's over, find the answer, running in the whispering rain. And on Monday, can you wander through the thunder? Life for blame. Jamen, jeg er nødt til at vide, om du har styr på det, ellers så må jeg komme ned. Har du styr på det? Ja. Og det er jeg glad for at høre, Martin. Det er jeg meget glad for at høre. Men ved du hvad? Hvad for nogle problemer? Har du ikke fået bragt den handel i orden endnu? Hvorfor ikke det? Altså Martin, nu bliver du lige nødt til at fortælle mig, hvad det her det drejer sig om. Hvad er det? Nå, nu bliver jeg lige nødt til at lukke vinduet her. Hvad er det for et problem, du taler om? Har de ikke lukket handlen? Og hvorfor har de så ikke det? Jeg har jo bedt dig om, at det skulle afsluttes inden den 1. april. Ikke? Se for dig bare det orden, Martin. Ikke? Hvad for nogle problemer? Ved du hvad, Martin, jeg kan være i Schweiz om 3 timer. Jeg tror hellere, jeg må komme ned og se på, hvad det drejer sig om. Ikke? Ja. Jeg kommer, Martin, og lad være med at røre ved nogle af papirerne. Ja. Og så skal jeg have fat i en, der kan passe min computer. Jeg vil gerne købe et billede af Monet. Ja, men jeg må lige ringe til en anden. Ja. Ha' det godt, Martin. Ja. Hej. Ja, det er typisk. De kan ikke klare noget som helst selv. Nej, man skal være i frem hele tiden. Ja. Nå, jeg skal lige hjem her. Hey! Hallo? Hey! Hey! Kan du ikke låne mig 100 kroner? Hvad? Det tror jeg ikke. Jeg har lidt travlt, men måske en anden gang, ikke også? Yes. Ej, vent lige lidt. Vent lidt, altså. Kan du så ikke bare låne mig 50 kroner så? Det beklager jeg, men jeg har altså ikke nogen penge på mig lige nu. Jeg har jo ikke tid til det her. Så ringer jeg til John. Ja, hej John. Det er Gertsen. Ja, nu skal du høre. Jeg er nødt til at tage til Schweiz. Ja. Jeg skal ned og ordne nogle forretninger. Der er nogle problemer med mit firma. Ja. Så du skal altså finde en ung mand, der kan komme og passe min computer. Fordi jeg er med i en aktion på nettet. Jeg vil meget gerne købe et billede af Monet. Ja. Så jeg har altså brug for, at der er en, der passer min computer. Find en ung mand, 16-17 år. Det er ligegyldigt, hvem det er. Bare find en. Ikke? Det er godt. Ja, hej John. Hej. Nå, så må jeg heller ind og bestille billetter. Ja. Prøv lige at vente lidt. Altså, jeg ved godt, vi ikke kender hinanden, ikke? Altså, jeg ved godt, vi ikke kender hinanden. Kan du
altså en aftale. Jeg ved godt, vi ikke kender hinanden. Jeg ved godt, vi ikke kender hinanden, ikke? Ja, men... Men er du sikker på, at du ikke kan låne mig for måske 10 kroner, så? Nej, jeg har ikke nogen penge lige nu. Er du helt sikker? Jeg har ikke nogen penge. Ej, kom nu. Er du helt sikker? Nej, jeg har ikke lyst til at... Nej, jeg har en aftale. Jeg har en aftale, så jeg bliver altså nødt til at gå nu. Det gør jeg altså. Beklager. Jeg kan måske komme tilbage senere. Ja. Så skal der være nogle penge. Kan du ikke bare lige låne mig? Hvad er 10 kroner? Hey? Jamen, jeg har ikke nogen penge lige nu. Men jeg kan komme tilbage senere måske. Ej, kom nu. Nej, det skal jeg ikke gøre det. Nej. Kom nu. Bare 10 kroner. Nej, jeg har ikke nogen penge. Måske. Nej, jeg har ikke nogen penge. Jeg har ikke nogen. Ej, så. Det kan du sgu da ikke være bekendt. Hvad fanden var det? 226? Nej, det var da 225, var det ikke? Nej, det var 225. Ja. Kom bare ind. Hej. Hej. Er det dig, der har brug for en til at passe din computer? Jeg snakkede med en, der hedder John, og han sagde, at jeg skulle gå herhen. Når du har talt med John, Ja? det var godt. Det er jeg glad for at høre. Men sig mig lige en gang, unge mand. Hvor gammel er du egentlig? Jeg er 16. 16? Ja. Aha. Og har John fortalt dig, hvad jobbet det går ud på? Har han det? Jo, han sagde da ganske vist noget om, at jeg skulle passe en computer. Et eller andet med et maleri eller sådan noget, og du skulle til Schweiz. Så du kunne ikke passe den, og det var derfor, jeg skulle ind i billedet. Altså, Og det var det, han fortalte dig? Ja, det var sådan cirka det eneste. Jeg ved ikke rigtigt, altså det lyder meget nemt jo, så jeg er da parat til det. Det er jeg glad for at høre. Ja, men det er da fedt nok. Hvornår skal jeg så i gang? Ja, men det samme selvfølgelig. Ja. Hvad havde du ellers tænkt dig? Ja, du har nok ret. Jeg skal nok gå i gang med det samme så. Er du okay? Jeg har det helt fint. Okay. Men jeg skal jo faktisk og skal til Schweiz. Jamen det snakker John også om. Ja. Ja. Og det betyder, at jeg skal nå min flyver om ikke så længe. Nå, okay. Ja. Så computeren står altså der? Computeren står herovre, og nu skal du høre. Nu skal du høre rigtig godt efter. Ja. Nu skal du høre rigtig godt efter. Ja. Jeg følger med i en aktion på nettet lige nu. Ja. Og det handler om et billede af Monet. Kender du den maler? Nej, jeg interesserer mig ikke så meget for kunst. Det gør du ikke. Nej. Han hedder Claude Monet. Okay. Han er en af verdens bedste malere. Nå, Ja. det er da godt. Han har et nu skal du høre efter, hvad jeg siger til dig. Ja. Han har et maleri til salg på nettet for kun 15 millioner kroner. 15 millioner? Ja. Og det du skulle gøre, det er, at du skal ikke slå til, før vi er på de 15 millioner. Der skal du købe. Det er meget vigtigt, at du følger med hele tiden. Du må ikke forlade computeren et eneste øjeblik. Nej. Okay?
Ja, jeg er med. Det er ret. Så jeg skal bare vente til den siger 15 millioner, så skal jeg købe. Ja, lige præcis. Det lyder nemt nok. Hurtigt opfattet, unge mand. Ja. Meget hurtigt opfattet. Tak skal du have. Det er jeg glad for at høre. Så må du have en god tur til Schweiz. Ja, lige et øjeblik. Det er meget vigtigt, at du forstår jobbet. Jamen, jeg forstår det. Jeg skal bare holde øje på computeren. Ja, du må under ingen omstændigheder forlade computeren. Nej, jeg skal nok blive her. Det er godt. Det er godt. Jeg er glad for at høre. Ja. Og så en anden ting. Ja. Nu ved jeg ikke, om du lagde mærke til, hvad det var for et sted. Det her er jo kun et rum, jeg leger. Fordi at det er tophemmeligt, den aktion, der foregår. Ja. Så det er jo ikke her, jeg bor normalt. Nej, det Nej, det er det ikke. Jeg bor i Gentofte. Jeg bor oppe i Whiskybæltet. Okay. Ja. Ja. Fair nok. Så det her, det er kun et lille slags skalkeskjul, hvis du er med. Jeg tror, jeg forstår, ja. Ja. Der bor nogle mennesker inde i lejlighed 227. Det gør der vel. Og de er ikke helt rene i kanten. Jeg vil godt have, at du holder dig helt væk fra lejlighed nummer 227. Er du med? Men du ser også, at du sidder ved computeren, så jeg skulle ikke gå ud, jo. Nej, det er rigtigt. Så det lyder jo Men du må under ingen omstændigheder lukke nogen ind. Nej. Og du må under ingen omstændigheder gå ind i lejlighed nummer 227. Hvad er der egentlig i lejlighed 227? Det ved jeg ikke selv. Hvorfor? Men jeg hører tit nogle mærkelige lyde derindefra. Okay. Men lov mig, at det ikke distraherer dig. Det er meget vigtigt, at du koncentrerer dig 100% om det, der foregår på computeren. Ja, selvfølgelig. Og du får ikke nogen penge før i morgen, før jobbet er udført. Er du med? Jamen, jeg er helt med. Det er godt. Vent lidt. I morgen? Ja, selvfølgelig. Du kan ikke få pengene nu. Nej, men jeg skal ikke blive hele natten, skal jeg? Altså, unge mand. Hvor lang tid var den aktion? Har du overhovedet forstået, hvad jobbet går ud på? Du sagde, at du sidder og venter, til den blev 15 millioner, men det kan da ikke tage hele natten. Jo, det kan godt tage hele natten. Det kan tage flere dage. Vil du have, at jeg skal sidde her i flere dage? Ja, Hvor mange penge får jeg for det her? flere end du lige tror. Okay, fint nok. Hvorfor kan jeg egentlig ikke bare få pengene nu? Altså, jeg skal nok blive her. Ved du hvad, unge mand? Har de nogensinde været på en arbejdsplads? Altså, jeg var engang ude og køre med aviser. Jeg spørger, har de nogensinde været på en arbejdsplads? Altså, Der får man først løn en gang hver måned, når man har udført sit arbejde. ja. Har du forstået det? Det har du, det er godt. Ja. Så skal du høre efter. Du virker lidt nervøs. Er du nervøs? Nej, jeg har det fint. Ja. Altså, det er helt cool. Jeg har ikke ansat den forkerte, har jeg det? Nej, du kan regne med mig, men For du virker lidt nervøs. jeg er ikke nervøs. Du må jo tænke på, at det ikke er helt ufarligt, det sted her. På hvilken måde? Det er ikke helt ufarligt. Der er en masse skumle typer i denne her bygning. Det er derfor, jeg med vilje har valgt den her bygning. Hvad? For at det ikke skulle falde mistanke. Hvem er de? Ikke flere spørgsmål. Derfor spørger jeg dig. Er du nervøs? Tom! En smule? Det skal du ikke være. Nej. Du skal slet ikke være nervøs. Du skal bare tage det stille og roligt. Ikke? Det siger min kone også altid til mig. Tag det stille og roligt. Ikke? Har du noget mad med? Hvad? Ja. Jeg vidste jo ikke, at jeg skulle være her i så lang tid. Ej, nu må det ikke være dum. Lov mig, at du ikke er dum. Lov mig det. Kan du ikke love mig det? Selvfølgelig skal du have mad med, når du skal være her hele natten. Det kan du sige dig selv. Ja. Selvfølgelig. Så må du ringe efter en pizza. Ja. Kender du en pizzeria? Ja, selvfølgelig. Det er godt. Jeg håber, du har forstået jobbet. Ja, så sidder vi en computer. Fordi jobbet starter nu. Ikke? Ja. God dag. Du minder mig lidt om mit barnebarn. Så en dag kan det måske være, at jeg kan skaffe dig et job som avisbud. Ikke? Men nu skal du høre godt efter. Min flyver, den går om præcis 1,5 time. Så jeg har ikke tid til at stå her mere. Nej. Men du må love mig, at du under ingen omstændigheder lader dig distrahere af noget som helst af det, der sker her i bygningen. Du lukker ikke nogen ind, medmindre det er pizzabud. Ja, selvfølgelig. Ja, der bor nogle grimme udlændinge heroppe, der har en grim pizzeria. Dem kan du betale, ikke? Ja. Og så lægger jeg 500 kroner, og så kan du bruge dem. Er det en aftale? Okay. Det var godt. Okay. Jeg er nødt til at gå nu. Jeg skal til Lucerne i Schweiz. Og du har mit mobilnummer, det gav jeg dig lige før. Ja.
Ja. Du har mit mobilnummer. Hvis der bliver det mindste, så ringer du til mig. Selvfølgelig. Men det vigtigste, det er, at du passer computeren. Det skal jeg nok, det skal jeg nok. Det er godt. Har vi en aftale? Det håber jeg. Vi har en aftale, ja. Det er godt. Nå, men jeg kommer nu. Nu har jeg ikke tid til at være her mere. Nej. Min flyver venter. Ja. Og husk, hold dig væk fra lejlighed nummer 227. Det skal jeg nok. Gå ikke derind under nogen omstændigheder. Nej. Jeg bliver her ved computeren. Godt. Det er godt. Ja. Jeg tror, jeg kan regne med dig. Det kan du sagtens. Du virker som en meget pålidelig ung mand. Ja, jeg skal gøre mit bedste. Det er jeg glad for. Ja. Kan du have det godt? Ja. Jeg kommer tilbage i morgen tidlig. Og så håber jeg, at du har ordnet aktionen. Ja. Selvfølgelig. Jeg håber selv, at aktionen er overstået.